Hejsa, velkommen tilbage til Vape Kings, hvor vi i dag skal snakke om sættet X-Cube 2 og TFV4, kaldt Asmok selv, The Cloud Machine Kill. Lad os nu gå ned på bordet og se, hvad der er i kasserne. Vi starter først med tanken. Kommer i en god, solid kasse med et cover udenpå. Du slider bare op. Og her ligger tanken. Den ligger godt solidt pakket ind med et godt stykke stof i toppen. Det giver vi lige til siden. Åbner vi op. Kommer vi til tanken senere. I kassen ligger der rebuildable brænder, en trikkøjle, vapeband og et glas. Til din rebuildable brænder eller køjle får du vat. Til tanken får du ekstra pakninger til, hvis dine pakninger nu går i stykker, og en skruetrækker til din rebuildable coil. Vi er nu kommet til selve modtet. Samme ligesom tanken. Et yderlag, som er nemt at få af. Der står de værste specs og ting og sager på. Mobil, Bluetooth, 160 watt, TC, led og mode. Der står også på pakken, at den kan gå fra 6 til 60 watt, og volt kan den gå fra 0,35 volt til 8 volt. Den tager fra 0,06 ohm til 3 ohm. Og vægt 238,6 gram. Vi har først tanken her. En fin tank. Der er top refill i. Du swiper den bare til siden. Så er der hul til juice her. Og luk den igen, når juicen er fyldt på. Der er plads til 5,5 ml i. Og så sidder der Airflow her. Rigtig store og dejlige huller. 4 styks, hvor du nemt kan lukke og åbne for dem. Ja, står der under bunden. Design TV4, design by Smok. Og her har vi modtet. En X-Cube 2. Med dobbelt 18.650 batterier. Og display, hvor der bliver vist watt, ohm og hvad mode du kører i. Der er både plus og minus knap og Bluetooth 160 watt TC. Det skal siges, at der er en app, der hører til på mobil, du kan få, som du tilslutter via Bluetooth. Og så kan du styre alt derindefra. Jeg prøver at tage det på, så vi kan se, hvordan det kører. Og knappen, den sidder i hele denne plade. Og når du trykker den ind, så kan du vælge til en farve, du selv bestemmer. Eller den bare kører med alle mulige forskellige farver. Du kan trykke 3 gange på skærmen eller på knappen. Så er der menu, hvor du kan skifte med Bluetooth og mode og skifte lys og SU, hvor mange du har taget af det. Indstillinger, hvor du kan skifte skærm og hvor lang tid skærmen den skal lyse og så meget andet. Og så har vi også power, hvor du går ind. Holder knappen inde, vælger mode, og så kan du slukke den derfra. Og hvis du trykker 5 gange, så er den låst. Og når du trykker 5 gange igen, så er den låst op. Jeg vil lige prøve. Jeg kører, det skal lige sige, at jeg kører på 65 watt med en, TFV TF4-køjle.
alt i alt et skide godt mod. Den har USB i bunden, der kun kan bruges til opgradering, desværre ikke til opladning, så der skal man købe en oplader ved siden af. Den har lufthuller i bunden, ellers ikke andet. Fra min side vil jeg sige skide godt mod til den, der ønsker en masse damp. Og har lyst til at prøve noget nyt. I æsken får du 3 brænder med. Der kan man se, du får et ekstra glas med. Du får ekstra pakninger. Du får en quad-køjle. Du får en triple-køjle. Og en rebuildable-køjle. Vi ses en anden gang. Og farvel.